I Bedre Malling Idrætsforeningen møder jeg mange, som gerne vil være med til at gøre en forskel i vores lokalsamfund. Vi drømmer om et Bedre Malling, hvor det er helt naturligt at bidrage, og hvor alle føler, at de har en plads. Derfor har vi skabt en ny og mere fleksibel måde at være frivillig på. På BMI's hjemmeside under fanen Frivillig kan du få et overblik over aktuelle frivillige opgaver. Du behøver ikke at være medlem af BMI eller være tilknyttet en bestemt afdeling. Det eneste, det kræver, er, at du har lyst til at bidrage. Jeg synes, fællesskabet blandt os, der er frivillige herude i BMI, det er mega godt. Alle arrangementer, jeg har været til og været frivillig til, der er altid god stemning. Alle er ligesom opsat på, at det bare skal være hyggeligt for alle. Alle kan være frivillige. Det er sådan en grundforudsætning, synes jeg, for frivillighed. Og det gælder jo for alle familier. På den måde skal frivilligheden favne alle, og det synes jeg, den kan. Vi kommer fra alle mulige steder, unge såvel som gamle og store og små. Når man er ude sammen for at få et arrangement til at køre, så er det jo en fornøjelse at se, hvordan folk hjælper hinanden og arbejder mod et fælles mål. De kommer med energi og lyst til at bidrage til det, man nu er der for. Og når man kan se, at modtagerne, dem man gør det for, også får en god oplevelse ud af det. Det styrker. Mange har sådan en tanke om, at fritidsinteresser for eksempel bare eksisterer. Og der er det bare virkelig vigtigt at få formidlet ud, at sådan noget eksisterer kun, hvis der er frivillige til stede. Her der laver vi noget fælles, og alle har en fed oplevelse. Det er nok sådan noget, der ligesom favner alt det her fællesskab. Det giver noget til børnene, til forældre, til mig, at vi er sammen i sådan et fællesskab der. Det løfter en masse ting, gør en masse ting endnu bedre. Så har du lyst til at blive en del af et stærkt fællesskab, så bliv frivillig i Bedre Malling.